Og det sjove, Pelle, det er jo, at de mennesker siger jo type, hvis du ikke stemmer, så har du heller ikke nogen, så har du heller ikke ret til at brokke dig. Faktisk vil jeg jo mene, at det er omvendt. Det øjeblik, at du har givet dit mandat til nogen, jamen så har du ikke længere ret til at brokke dig, for det er spilleregler. Hvorimod, hvis du ikke stemmer, jamen så kan du brokke dig alt det, du vil. Jeg synes... Og, så vi bliver ligesom gjort til syndebukke, de mennesker, der vælger ikke at stemme, og så bliver vi kaldt udemokratisk. Og jeg ser allerede en hel masse problemer ved at, hvad kan man sige, i at få den her bevægelse til at vokse og overtale folk, til ligesom bare læse manifestet igennem. Bare direkte demokrati er et fyord, og det er noget, folk ligesom hurtigt tager afstand fra. Så der har vi altså en lang vej, og der skal vi ligesom finde nogle midler eller strategier til ligesom nemt at kunne præsentere folk for, hvad det direkte demokrati er. Men altså, det, okay, så lad mig lige smide den her punch ind også, fordi det er min egen formulering i forhold til det her valg, som jeg synes, det er ret finurligt, hvordan lige netop det danske sprog er blevet fordrejet til at tage endnu mere magt fra borgerne, ved at de allerfleste mennesker, når de tænker over i forhold til valg og demokrati og deltagelse i det, som det politiske spil af samfundet, det vil sige at udvælgelse af dem, der administrerer sig osv. osv., at de slet ikke tænker over det der misforhold mellem, at en stemme i den forstand er et kryds på et eller andet tilfældigt stykke papir, en gang hver fjerde eller hver andet år. Hvorimod det at deltage i demokrati, det at være en del af et samfund, det at have en mening med noget og give sit mandat væk, det er den her stemme, det drejer sig om. Det er at ture tale åbent og frit om det og gå i dialog med sine medsamfundsborgere om, hvor skal vi hen og hvorfor. Og det er det, som der er rigtig mange, der aldrig nogensinde har tænkt over, og det er fucking fascinerende. Og der tror jeg, men der kan du også se på det samfund, vi lever i. Hvis vi var bedre til at indgå i dialog, opnå konsensusbeslutninger eller enigheder, bare med vores nabo, familie, venner, så ville vi ikke behøve, så kunne vi fyre politiet, så kunne vi fyre hele ordensmagten og alle, der håndhæver loven, fordi så ville vi helt selv kunne finde ud af, altså hvordan det nu skulle gøres. Ikke? Og det vil ske langsomt med det direkte demokratis indførelse, der vil vi også uddanne os selv i ligesom at tale og kommunikere på en måde, ikke voldelig måde. Så det, jeg tror, det vil gavne menneskeheden og få os til at vågne op og ja, at blive mere menneskelige, simpelthen. I den forstand, at, altså, jeg ved ikke, om det er helt så simpelt som så, men vi kunne jo prøve at forsøge os med sloganet, at det direkte demokrati, det starter på Skype. Den nemme og effektive dialog, altså det, fordi realistisk set, ikke? Hvis ikke vi havde haft det her værktøj gratis tilgængeligt, jamen så hvordan skulle det så nogensinde være lykkedes os at blive så enige i løbet af under en halv time, vi nogensinde har snakket sammen? Ja, det er rigtigt, men altså, jeg tror heller ikke, vi skal give alt magt til internet og sige, det er simpelthen revolutionen, og det er det bedste, der er sket, fordi der er jo nogle eksempler i historien på, hvor folk har fået et direkte demokrati til at fungere. Forskellige anarkistiske samfund rundt omkring i verden. Når økonomiske systemer bryder sammen, eller politiske systemer bryder sammen, så organiserer mennesker sig selv. Det vil sige, det lokale fabrik, så organiserer de sig også ved konsensus og meget direkte demokrati, siger sådan og sådan skal det fungere. Og der har vi jo eksempler, både fra Argentina efter deres økonomiske krise, men vi har også tilbage fra den spanske borgerkrig i Catalonien, og mange andre steder også eksempler for det. Og jeg tror meget, at mennesket, det er noget naturligt, at vi prøver at organisere os. Ja. Så det ikke at være engageret i den proces, andet end en enkelt dag hver fjerde år, eller hvordan, det er en meget unaturlig tilstand. Det er faktisk også en god pointe.